Velkommen til Vorbasse Egnsvig Sparekasse Køreskoleaften. Jeg forventer et godt indblik i teoriprøven og ligesom få en smagsprøve på, hvordan det er at tage kørekort. Et forsmag på, hvordan det er at få et kørekort. At jeg får et indblik i, hvordan det er at være ude at køre. Jeg forventer, at vi får at vide, hvor meget det koster, og sådan noget om små basisting. Ja. Hvad det kræver at køre en bil. Bare egentlig prøve det lidt, tror jeg. Ja, det samme her. Jeg forventer, at jeg ved meget mere om, hvad hele arrangementet med at eje en bil fungerer. Det er dejligt at se, hvordan det er at prøve at tage kørekort og sådan noget, så man kan få indblik i det. Lige i starten nok ikke særlig mange. Jeg tror ikke, at mine forventninger er særlig store fra mine egne køreevner. Nej. Standard måske. Jeg kan ikke sige så meget om det. Det er bob. Nu var jeg også med sidste år, så jeg har sådan en lille indblik, hvordan det er at være ude at køre. Det ved jeg ikke overhovedet. Jeg har ingen forventninger overhovedet. Og jeg har heller ikke rigtig nogen forventninger til mig selv. Jeg har ikke prøvet det før. Bare at man ikke rammer nogle af de kejler, der er ligesom sidste gang, jeg var her. Ja, jeg synes, det gik meget fint sidste gang, så jeg håber, det går lige så godt. Ikke meget. Og ikke, det kommer til at gå så godt.